Hej, det er Brian fra MySnacks. Vi er igen taget en tur over til Sunniverse, hvor vi skal se lidt tættere på dyrene den her gang. Her har vi en Phyllodryas baroni. En spændende sydamerikansk snog, som er kendetegnet ved sin spøjse snude. Det er formodentlig for at kamuflere sig, da det minder lidt om måske en gren eller et blad eller et eller andet. Det er en furetandet slange, som er beslægtet med Phyllodryas olfertii, som er den eneste furetandet slange, som er lovlig i Danmark, som rent faktisk har menneskeliv på samvittigheden. Giften anses jo ikke som særlig farlig. Arten bliver mellem 150 og 180 cm. Så det er en stor slange, som lever i skovområder, hvor den ynder at klatre i træer. Den findes i tre forskellige varianter. Den grønne, som måske er den mest almindelige, en brun variant og en rigtig flot blå. Den bliver fodret her med primært med gnavere, men den får også daggamle kyllinger. Og man kan faktisk også få den til at spise råt kød, for eksempel kyllingehjerter. Så det er ikke en kræsen slange. Det her, det er vores lille kongebord, som vi bruger til en masse forskellige ting. Blandt andet er hun med ude, når vi holder kursus for håndtering af krybdyr for politielever, som får en hurtig gennemgang af, hvad skal man gøre, hvis man støder på sådan en her, når man er ude og måske renser et hus, eller ude og finde dyr, der er stukket af, som dukker op underlige steder. Så bruger jeg hende rigtig meget i min undervisning i naturteknik. Jeg har hende tit med i skole. Der er en masse elever, der får stort glæde af at møde sådan en stor slange og lære lidt om, hvad sådan en er for noget, og hvad gør man, og hvordan kan man holde sådan en derhjemme, og at man ikke behøver specielt, at man ikke behøver at være bange for slanger. Det er hun rigtig, rigtig god til. Jeg har en masse kollegaer også, der har fået fornøjelsen af at prøve at håndtere hende. Kongeboerne svinger utrolig meget i størrelsen. Der findes arter fra bjergene i Mexico, som bliver meget små, måske kun lige over en meter. Og så er der de lidt større, som for eksempel den her, som kommer fra de varmere områder i Sydamerika, som kan blive, altså nogen mener, at det kan blive helt op på 4 meter. Det mest normale er nok et sted mellem 2 og 2,5 meter, for de fleste, vi ser i fangenskab. De spiser en lang række forskellige pattedyr i fangenskab. Vi har fodret både med pattegrise og kaniner og rotter. Og en hare. Og en hare. Et roadkill simpelthen, som vi fandt lige udenfor. Frisk roadkill, det var lige sagen. Vi er ikke bange for parasitter og den slags ting. Jeg tror ikke på, at der er noget i den danske natur, der som sådan kan være specielt farligt for den at fortære. Bo,
Boksen, den bor i her, det er et ungdyr, vi har fra i år. Den er opdrættet af Christian Gubi Nielsen. Den har et skjul her med noget fugtig mos i. Et bioaktivt bundlag. Og så det er det en relativt skyart, som vi kan se, den kigger frem her. Men vi har valgt at give den et lille skjul over vandskålen. Så den rigtig kan ligge og hygge sig i. Lad os prøve at se, om vi kan få den frem, og vi kan kigge lidt på den. Det er en fugletandet art. Den bliver op mod et par meter, så det er en relativt stort sno. De kan godt være noget nervøst anlagte. De har ikke tendens til at være nødvendigvis være specielt hissige. Men lad os se, hvordan har vi det med sådan en lille ven. Det her er et meget lyst eksemplar. De findes i en lang række farvevarianter, også inden for samme kul. Nu kan jeg se, at det var ikke så længe før den her den går i hamskifte. Det er en rigtig, rigtig spændende sno. De stammer fra Sydamerika, Brasilien, Bolivien og Argentina, hvor de er relativt almindelige. De er også blevet mere og mere almindelige i fangenskab, og man kan se, når først de kommer ud, så falder de hurtigt til ro i hænderne. Der er nogle folk, der kæmper med, når de kommer hjem fra messer og sådan nogle ting, at deres dyr har fået blodmider. Ja, der er rigtig mange måder at bekæmpe blodmider på. Nogle har succes med nogle ting, og nogle har succes med nogle andre ting. Det, der ofte sker, det er, at blodmiderne kan gå ind og blive resistente over for visse præparater. Derfor virker det ikke for nogen, men det kan godt være, at det virker for nogle andre. Der er også et temperamentsspørgsmål i forhold til, om man vil bruge gift, om man vil bruge olier, eller om man vil bruge nogle mere biologiske metoder. Hvad for noget bruger du, hvis du har problemer med? Jamen, jeg har efterhånden prøvet at være hele vejen rundt, og mange gange så bruger jeg også en kombination. Men jeg kan prøve at gå dem hurtigt igennem. Der findes en masse kommercielle produkter. Det her det er et olieprodukt med noget eukalyptus i, som skulle være både præventivt og også kunne behandle mod blodmider. Der findes også en masse former for gift, man kan købe i lignende flasker. Og nu vi er ved gift, så er der jo Frontline, som jo nok er den mest kendte, og den er også utrolig effektiv, men den er også lidt risikabel at bruge, fordi den er rigtig giftig, og den kan altså gøre ens dyr rigtig syge, uhelbredeligt syge, hvis man bruger det forkert. Man skal behandle slangen ved at smøre den ind med en klud, hvor man har sprøjtet en lille smule Frontline på, og man skal ikke komme for tæt på hovedet, fordi giften er en centralnervegift, som kan sætte sig op i hjernen. Og hvis man først har det problem, så er der altså ikke anden udvej, end at få dyret aflivet. Hvad med de midler, der er inde i terrariet så? Inde i terrariet, der er den til gengæld rigtig god at bruge. Hvis man får slangerne ud i en boks og væk, så kan man sprøjte med den her inde i terrariet, sørge for en masse udluftning, og så klarer den simpelthen ret hurtigt det. Og så kan man jo eventuelt bruge nogle af de mindre skadelige midler på selve dyret. Hvad så hvis du har et træ, du har 5 træer om på en anden og 4 i bredden? Hvad med de andre dyr, der er i de andre træer? Ja, altså når nu man er i gang, er det i langt de fleste tilfælde, vil jeg sige, så kan man lige så godt behandle hele balladen. Og der skal man være opmærksom på, hvis man har hvirvelløse dyr, man behandler med gift, og de skal altså ikke i nogen steder i nærheden af, hvor man behandler, eller noget, man har rørt ved, så de ikke kommer i kontakt med giften. Er der nogle dyr, der er mere udsat end andre? Det lader til, at særligt kvælerslanger er mest udsat for blodmidler. Der er en lang række øjler og snore og sådan noget, som man kan opleve af de samlinger, som har, som spænder vidt, at der er masser dyr, som ikke får blodmidlerne, og de går efter nogle specifikke arter. Thank you.
Et rigtig godt produkt, som man siger, det kan man ikke være immun overfor. Det er rigtig godt at bruge på selve dyret, så i kombination med noget gift, altså gift til terrariet, og det her produkt, som hedder linicin, på selve dyret, det er en silikoneshampoo, som man bader dyret i, og den går simpelthen og indkapsler midlerne i silikone, så de dør ved kvælning. Så det er simpelthen bare slangen ned i, ja, vandbadet? Ja. Og det skader ikke med hovedet? Det skader ikke noget som helst overhovedet. Det kan bruges til børn. Og i princippet er det lidt det samme, som sker, når man smører sin slange ind i madolie, som også er et gammelt kendt trick. Problemet med madolie er, at huden den bliver, kan godt blive lidt tør af det, og derfor kan det efterfølgende hamskifte godt gå hen og blive dårligt. Men det er en lille pris at betale, synes jeg, for at slippe af med sine blodmidler. Et enkelt dårligt hamskifte. Et andet produkt, det er også en luse-shampoo, som fungerer lidt på en anden måde. Den har nogle komponenter, som er giftige overfor virvelløse dyr. Det er også relativt harmløst. Problemet med det her er, at det har været rigtig populært, fordi det er så nemt at bruge og relativt ufarligt, så der er mange midler, der er gået hen og blevet resistent over for det. Det samme sker også med lus, når man behandler børn, så derfor udgår det simpelthen fra markedet en gang imellem, hvor man holder en pause, og så kommer det så igen, når man mener, at de nye populationer af lus og midler osv. ikke er resistent over for det længere. Noget andet, man kan gøre, det er biologisk bekæmpelse. Det kan for eksempel være med kubanske bænkebider. De spiser simpelthen midlerne. Det kan også være, rovmider. Den kan man bestille på postordre på nettet. Det bruger man meget i garnerier til bekæmpelse af bladlus. Det kan man også bruge til sine dyr. Det kræver selvfølgelig, at man ikke kombinerer det med gift, for de kan selvfølgelig heller ikke tåle giften. Og de gør ingen skade på dyrene overhovedet? De gør ingen skade på dyrene. Det er svært. Jeg har de kubanske bænkebider i alle mine terrarier, så vidt muligt, fordi de går og holder rent.